Nej, jeg kan se alle pigerne. Hvor er de søde. Hvis man nu bruger virtual reality til at, at genskabe noget hukommelse hos, hos demenspatienter, hvad sker der så? Det, der startede med at være en idé, det blev faktisk til et helt innovationsprojekt med, med flere eksterne partnere, hvor vi har lært en masse nyt. Eksperter i demens, en ekspert i virtual reality, som arbejder med en teknologi, der er virkelig interessant, som, som gør oplevelsen endnu mere spændende, og eksperter i lydkvalitet som sådan, for at se, hvordan kan vi i hele det her mix få det her til at fungere. Det har altså været utroligt spændende og berigende. Vi lavede en innovationsworkshop, hvor vi fandt ud af, hvilken retning skal det her have, når vi skal ud og arbejde med en ny målgruppe i det her tilfælde. Synes vi, det var spændende at arbejde med demenspatienter. Hurtigt efter det, en indspillingsdag i bogen, samle alle de rigtige mennesker en hel dag og en hel aften, få optaget med DR-pigekoret, og så ud, som vi har været, ud og teste det rent faktisk hos de mennesker, vi har skabt det til. Er det virkelighed, det her? Nej, det er en film. Det er en film, du ser. Solen er så rød, mor. Er det en sang, du genkender? Ja. Har du sunget den selv? Ja. Solen er. Når man laver sådan nogle ting på den her måde med den gode lyd i en VR-brille, jamen så gør det rent faktisk en kæmpe forskel. Der har jeg ro, derfra min verden går. Så i udgangspunktet, der gik vi jo alle sammen ind i den her proces, uden at vide, hvad det egentlig skulle blive til. Vi lavede en slags musketeriet, der sagde, jamen vi behøver egentlig ikke at udkomme med noget. Vi er her for at lære noget nyt. Og så oplevede, som vi gjorde her, at det i sig selv måske har ført til, at vi har lavet en VR-produktion med en VR-lyd, som har en højere produktionsværdi end noget, vi tidligere har lavet. Det er jo tankevækkende. Det er i hvert fald noget, vi er utroligt glade for og ret stolte af, må jeg sige. Det er mit bryllup. Vi var gift i 38 år. Nu får du det her af igen. Tak fordi I kom. Tak, Nelle. Fantastisk. Der er helt sikkert nogle rigtig, rigtig interessante fremtidsperspektiver i at arbejde på den her måde. Og at være med og skabe nogle nye tilbud med vores musikproduktion på den her platform, det er et sted, vi kommer til at arbejde og eksperimentere med henblik på udkommen i de kommende år. Det er der for mig ikke nogen som helst tvivl om. Danmark, mi fædreland, ja. Fantastisk.